Halløj så venner og veninder, og velkommen til den allerførste video på vores kanal. På den her kanal kommer der til at være alle mulige sindssyge glitches, så jeg håber I vil nyde dem alle sammen. Det skal lige siges, at vi er 2, der ejer den her kanal, så dobbelt så meget content, så dobbelt så godt. Yeah! Vi håber det bliver en rigtig hyggelig rejse her i vores kanal glitchhunters.dk, og vi håber at vi får lavet noget rigtig hyggeligt content, og vi håber bare generelt at det alt sammen bliver rigtig hyggeligt. Og det skal også lige siges, vi har ikke nogen faste upload-tider, så vi uploader kun når vi har tid og lyst, og ikke bare fordi I siger at vi skal uploade. Og noget der også skulle være smadret hyggeligt, det er hvis I gider at droppe like på den her video og subscribe til vores kanal. Så lad os bare begynde med glitchene. Og til den første glitch, der vil vi få hjælp af vores meget gode ven Owen. Og det er simpelthen en glitch, som den kræver en del faktisk. Den foregår lige her på mappet. Det er lige nede ved den der barak nede ved lufthavnen. Vi kan se det rigtig godt her. Og det du skal bruge, det er en rocket voltec og en cargo bob. Når du så er kommet op her, så går du ind i Rocket Volting og kører et par etager ned, så du ender hernede. Og så tager du bare helt tilbage mod den her væg, der er heromme, og så fyrer du bare fremad. Men hvis du er nogle noobs ligesom os, så får du op første gang, og så ved du, hvor du skal gå det anden gang. Og det skal lige siges, den her glitch, den kan også godt laves alene, uden en makker, men det er nemmest med en makker. Og du skal huske at være helt sikker på, at du er helt tilbage, sådan at du kommer helt ned rigtigt. Og så er du simpelthen hernede. Og så går du ud af bilen her. Og så kan du rigtig hoppe rundt og hygge dig, som du har lyst. Og bare hoppe rundt. Der er ikke nogen, der kan se dig. Men som vi viser her, så kan man gå i first person. Så kan du godt se folk. Men de kan ikke se dig. De kan også godt skyde dig. Men de kan ikke se dig. Men det er kun hvis de skyder der, hvor du er, at du dør. Og så er der en dum idé, man kan gøre, og det er at skyde med missiler herop. Fordi at hvis man skyder med missiler herop, så gør man ligesom Frederik her. Og så gør man simpelthen det, at man, springer i luften. Så lad os rykke videre til næste glitch. Til den her glitch skal du bare bruge en bil. Faktisk ikke så meget andet. Bare en bil. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad for en bil det er. Du skal bare bruge en bil. Og det du så skal gøre, det er at du skal komme ind til den her location her på mappet, hen under en bro. Det er ikke så svært at se, fordi der er en masse veje, der splitter sammen her. Som du kan se her. Og det du så skal gøre, det er at du bare skal løbe hen til bilen. Og så skal du hoppe op på bilen. Og når du er oppe på bilen, så trykker du firkant igen, og så kravler du op. Og når du står oppe, så er du bare inde under broen, og det er mega hyggeligt. Du kan bare smadre alle, og rende rundt indtil du får 5 stjerner efter dig. Og bare have det mega sjovt sammen med dine venner. Også hvis der kommer andre online players kørende, så kan du bare skyde ned. Det er også meget hyggeligt. Og ja, alting er faktisk bare fedt ved den her glitch. Som du kan se, stikker mit hoved lige op her. Det er lidt sjovt. Og ja, så tager jeg bare ellers en RPG og bare begynder at plukke alle hunde. Og som du kan se, det er rigtig nemt at få politiet efter mig. Efter 2 sekunders skud, så er der næsten allerede 1000 stjerner politi efter dig. Så det er også smadret sjovt. Og det er jo bare endnu sjovere, når politiet kommer, når man bare kan plukke dem. Og her på reduktionen går vi jo ind for vold, så det er bare smadret fedt at kunne plukke alt politiet. Og uden de kan plukke dig. Altså de kan slet ikke gøre dig en skid. Heller ikke andre online players. Du går bare ned under broen, og så står du der. Det skal lige sige, at alle de her glitches, de duer efter 1,39. Vi spiller som sagt på PlayStation. Eller det er ikke sagt vel, men det gør vi. Vi spiller på PlayStation. Så ja, det var også fedt. Fordi at jeg synes det er meget sjovt at spille PlayStation end en computer. Altså jeg har ikke noget problem med folk der spiller computer vel, men det er lidt sjovere. Jeg har det også til computer, men det er lidt sjovere på PlayStation. Så når du så har fået 5 stjerner politi efter dig, som det er meget nemt at få, så kan du jo simpelthen bare hoppe ud. For der er sådan et hul hernede, som jeg kommer til at vise lige om lidt, hvor du bare kan hoppe ud og dingle i faldskærm. Det er en meget smart måde at transportere dig rundt i byen. Du kan jo bare flyve rundt over det hele. Så det er jo smadret sjovt. Og ja, det du kan gøre, det er bare sådan
Jeg bare få rigtig meget politi efter dig. Og ja, det er faktisk sådan. Det er bare sådan, det man gør. Det er bare sjovt. Og så går vi videre til den næste glitch her. Og det eneste du skal bruge til den her glitch, det er en ven, et STO og nogle sticky bombs. Og det lyder jo ikke af meget, og det er det sådan set heller ikke. Så det er en meget simpel glitch, og den er meget nem at lave. Den foregår lige her på mappet. Det er nede ved stranden. Og jeg mener, der er flere lokationer, men det her det er en af dem. Og det er nede ved sådan stranden her. Og det er de her blå dem, som man skal bruge. Og det du gør, det er, at du vælter dem. Du kan køre ind i dem, eller du kan springe med bomber eller noget. Vi har valgt at gøre det med sticky bombs. Så stiller dig eller din ven, der så oven på den her. Og du begynder bare at kaste sticky bombs på. Og det, der er rigtig vigtigt ved den her glitch, og det er grunden til, at man skal bruge CEO, det er fordi, at man skal gå herind og slå friendly fire fra. Fordi så kan man ikke skade hinanden med de her sticky bombs. Og så springer du dem bare i luften. Helt stille og roligt. Og så flyver du bare helt op i luften. Og falder ned. Men du dør ikke. Fordi at der er der et eller andet med. Du kan ikke dø af den her glitch. Så... I skal have 1000 mange gange tak, fordi I har så med på den her video. Og håber, at nogen af glitchene er for jer, og jeg har haft det rigtig sjovt med jeres venner. Og så er der ikke så meget andet end at sige, hygge jer. Fredes Mikkel is signing out. Peace.